Hej, okay, så hej til. Hej. Helt self-conscious lige nu. Byg det højeste tårn af spaghetti og skumfiduser. Du har 10 minutter. Tiden starter, når Kirsten siger dit navn. Har du forstået opgaven, Carl Emil? Byg det højeste tårn af spaghetti og skumfiduser. Jeg har 10 minutter. Ja, okay. Åh, oh, shit. Jeg skulle passe på den der. Jeg kommer til at rode fucking meget det her. Ja, jo, ja, ja. Ja, det gør det, ja, det gør det. Ja. Vil du have en? Ja, jo, ja, tak, mange tak. Ja, først vil jeg have sådan en. Hvad fanden har jeg flyttet for? Hvad leder du efter? Efter tape. Efter tape? Jamen, jeg har da noget tape. Så du kan ikke finde ud af, hvor højt mit tårn er blevet? Ej, for helvede! Det bliver sådan lidt Eiffeltårn-agtigt, tror jeg. Okay. Og så, jeg ved ikke, om vi ender med sådan en eller anden form på Eiffeltårn, kan jeg da? Ja, et Eiffeltårn, ja. eller Altså, hvad er din strategi? Jeg stadig gerne vil tænke lidt. Okay. Jeg laver lige nogle byggeklodser. Ja, okay. Ja. Okay. Ja. Eller noget af den stil. Strategien er at lave sådan en eller anden bund, der bare er sådan nogenlunde stabil. Tape den fast, og så tape de andre lag ovenpå. Jeg ved, kan jeg bare lave en til dem? Ja. Jeg føler ikke, det her er den mest effektive måde at gøre det på. Når jeg behøver jo slet ikke at gøre det sådan der. Nå, ja, okay, fair nok. Det var fordi, jeg ved ikke, hvorfor jeg har puttet skumfiduser hele vejen ned. Det er jo et lige meget. Eller det er måske ikke lige meget, fordi der er meget vægt i skumfiduserne. Så hvis det faktisk står ordentligt, det her, ikke? Så står det rigtig godt. Hvordan fuck bygger man et tårn? Det er sjovt, at du beder mig om noget, og så er jeg bare sådan, ja, det er fint nok, men nu ved jeg slet ikke, hvordan man gør det. Okay. Langt fra. Har jeg vundet? Ja, det er jo et meget godt tårn, du har der, kørende der. Det er meget tyndt. Ja, jeg ved ikke, hvor længe man kan blive ved med at gøre det sådan her. Ja, det ved jeg heller ikke. Den ser allerede ud til at bøje. Så ideen er, at jeg tager en enkelt spaghetti, så taber jeg den fast til de andre. Ja. Og så tager jeg den ene spaghetti igen. Og så taber du den fast til den øverste, eller hvad? Ja. Det her, det er lidt ligesom, når man bygger i gamle dage. Man satte bygningerne op ad hinanden, så fløden er ligesom en del af byggeriet, vil jeg bare lige understrege. Ja. Det er ligesom, da man byggede et hus siden anden, så bygger man også op ad de gamle mure. Ja. Det kunne ligesom bruge remedierne til rådighed. Ja. Fordi så kan jeg bygge videre fra det. Okay, så vi har det her, det. Okay, og hvad er det, der tæller med som det højeste? Er det spaghettien, eller er det... Alt står på papiret. Alle reglerne står på papiret. Okay. Okay. We're getting somewhere. Okay. Jeg skal lige tænke over. Okay. Kan jeg bruge Minecraft-viden til noget her? Kan man det? Findes der skumfiduser og spaghetti i Minecraft? Nej, og det er der heller ikke engang tyndekraft, så jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg tænker på. Hvad fanden sagde du? Det højeste tårn er hvad? Spaghetti og skumfiduser. Når jeg kan godt se, så bliver jeg i hvert fald nødt til at fikse det. Oh no. Jeg er nok nødt til at fikse den. Og dit tårn er selvfølgelig lavet af spaghetti og skumfiduser lige nu. Oh, shit. Okay. Strategien er at spyde skumfiduserne. Okay. Det smager også meget godt, dem her. Ja. Vil du også have noget? Jamen, jeg vil gerne mærke det. Det ligner sådan en skumfidusmonster med fire ben. Ja, det gør det faktisk. Den ligner sådan... sådan en Bambi på glat is-agtig. Måske skulle man lige sådan lave en lille reinforcement hernede. Så bliver det... Ja. Så bliver det... Så bliver det så lidt Eiffeltårn-agtigt. Okay. Mistede jeg?
Der er sikkert nogle af de andre, der har sådan bare haft en god idé eller sådan. Er der nogen, der er nået op til loftet nu? Det ved jeg ikke. Hvem tror du godt kunne finde på at bygge op til loftet? Så kan sådan Thea, hun har sikkert en eller anden mega dum idé, der bare sådan virker. Åh, oh, shit, den væltede. Nej, jeg ødelægger det, hvis jeg prøver mere. Okay. På grund af, nej, hvor lader det? Jo, den tror jeg. Ja. Den tror okay. Du, den er god. Ja, den tror jeg er god. Okay, perfekt. Så hvad er det her op til sådan cirkus? Ja. Jeg kan se, det rykker så lidt, ja. Skal jeg vente i 4 minutter? Nej, det behøver du ikke. Du kan så ikke sige, at det er dit tårn. Men den rykker så lidt, ja. Ja, det gør den lidt. Hvad fanden er det, jeg laver? Jeg ved ikke, hvad du laver. Og det her er en... en bund eller sådan. Ej, det her det går nok. Det ved jeg ikke. Og vendig. Man er nødt til at lave en bund, der bygger op og stabiliserer midt. Oh my god. Det er Paris-tårn, vi skal lave. Nå, ja, det er Eiffeltårn, mener du? Okay. Paris-tårnet. Tårnet er Paris. Ja. Det er også det skæve tårn i Pisa, ikke? Altså, ja. Who the fuck knows what? Ja, det er også derfor, det hedder Paris-toast, fordi det er toast fra Paris. Er det? Nej, det ved jeg ikke. Så nu er vi faktisk okay. Med at lave en eller anden sej konstruktion. Okay, så der er noget crisscross der i hvert fald. Mm-hmm. Ja, vi reinforcer lige basen. Ja, der er en, der har spillet Polybridge før. Fuck er Polybridge? Der er en, der ikke har spillet Polybridge før. Der er no way, de andre har gjort det bedre. Jeg har faktisk bare lavet en tripod lige nu. Ja. Som ikke er særlig stabil. Hvordan kunne du gøre den stabil? Hvad jeg kalder på jer? Emil. Shit, nu står du på sko. Nej, du var i tvivl om det. Nu stod jeg på skumfiduser. efter min episode, der blev jeg lidt conscious. Ja, det blev lidt... Okay, ja. Det kan jeg faktisk gå med. Det her, det bliver bare værre og værre. Du bliver ved med at stikke flere spaghettier ind her i toppen. Det er fordi, jeg håber på, at det bliver sådan lidt mere reinforced. Jeg tror... Ja, det er det ikke så godt. Det er det ikke så godt. Vi begynder at panikke, jo. Det er farligt. Ja. Okay. Det vil jeg mene. Okay. Så det der. Så det der, det er dit tårn. Ja. Du har 30 sekunder. Og det er 10 sekunder. Okay, der dør de tiden er stoppet. Tiden er gået, du har gået stoppe med. Tiden er gået. Vil du være sådan, at man rører ved de tår? Jamen, det står sgu da af sig selv lige der. Jeg tror ikke engang, at jeg vil tørke den højere. Vil du sige, vil du gerne have målet dit tårn? Det må du gerne. Skal jeg spukse den af? Altså? Nej, det var ikke det tårn. Oh, det var ikke min det tårn. Den er også synd. Ej. Den er målt, okay? Ja, den er målt. Den er målt. Jeg synes, min strategi med at lave en tung bund, det var faktisk fint nok. Hvis man kun ville lave det der, men så skulle man selvfølgelig, hvis man ville have den højere, så skulle man lave et lag mere. Ja. Hvor den blev. Ja. Og nu sidder jeg jo også sådan realiser en masse ting. Okay. Ja. Hvad har du realiser? Jamen, jeg realiser, at jeg faktisk måske kunne have brugt flere på én gang. A.k.a. at kunne done like this. Ah, ja. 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 Og det er jo altså meget stærkere. Ja, ja. End this. Ja. Ja, det var en god idé faktisk. Det var en rigtig god idé at bruge flere, ja. Og det kunne jeg jo have brugt til at lægge min base. Ja. Ja, og der var også mere end rigelig spaghetti til. Det var der nemlig. Ja. You live and you learn. Og nu står den. Nu står den. Ja. Åh, tiden er gået. No! I'm so sorry.
Og det må være en 10 cm, det der. Det synes jeg, jeg kan genkende. En 10. Ja. Hvordan synes du, det gik? Jeg føler ikke, det gik særlig godt. Nej. Det må jeg nok, hvis jeg skal være helt ærlig. Nu føler jeg lidt, at mig eller Thea eller Albert nok virkelig klemte sig den der opgave i forhold til mig. Jeg kunne virkelig bare have taget en spaghetti. Altså bare stille den op fra hejs. Og så var det gået bedre, end det jeg gjorde.